Nu står jeg inde i showroomet hos Wheel Parts, og prøv lige at overveje det syn her. Fuldstændig vanvittigt. Det er forår nu. Vi skriver marts måned, og lige om et øjeblik, så står alle andre med deres sommerhjul. Og hvis du kommer for sent ud, så er vi altså hen midt i sommeren, før der sker noget med din bil. Det er for nederen. Så det er nu, det er altså som i lige nu, du skal tage dig sammen og få gjort noget ved den her bestilling. I dag der er jeg kørt ind til Wheel Parts, som ligger i Rødovre. Og de her gutter inde bag mig, de er nogle af Danmarks absolut største nørder, når det kommer til fælge og fitment. Det jeg elsker ved en fysisk butik, som du ikke kan få ved en online shop, det er jo muligheden for at komme hen og røre ved hjulene, se dem in real life og få en idé om, hvordan de sidder på din bil. Og lige nu, der holder min bil ude på liften på værkstedet lige bag den her væg, og vi skal prøve nogle forskellige hjul i dag for at ramme det helt perfekte hjulsetup til min bil. Men prøv lige at se nogle hjul, jeg skal vise jer herhen. Her sæt hjul er lige kommet ind ad døren, inden jeg ankom, og det kommer ned fra Prestige Wheels. Prøv lige at se, hvor hårdt de er. De er købt hjem til en kunde med en Nissan GT-R, som skal have dem monteret lige om et øjeblik. De har den fedeste konkav. Det er todelt splitfælge, og så er de altså 11,5 og 10,5. Den der Nissan GT-R, den glæder jeg mig til at se. Det fede er jo, at der er jo noget både til den ene og den anden type bil. Jeg er jo lidt en sucker for at køre sådan lidt her mørke temaer faktisk. Noget lignende det her. Der er en kæmpe nyhed her hos Wheel Parts, og det er en af grundene til, at jeg er taget herind i dag. De har lavet deres eget fælgbrand. Det hedder La Formanda. Og nogle af modellerne kan du se lige her, hvor jeg lige swiper dem igennem. De er ikke kommet på lager endnu, det vil sige, at vi kan ikke se dem herovre. Jeg kan kun prøve at få målt op til dem. Jeg vil gerne have sådan et sæt La Formanda. Det er et todelt splitfæld, som man kan sætte fuldstændig, som man har lyst til i ET. Og det er jo sådan, at ET-målet, det er så det, der er grundlæggende for, hvor meget konkav og hvor meget kant, altså hvor meget du kan få fælgene til at se badass ud. Derfor så holder min C63 ude på liften, og den har nogle ret store bremser. Og det er en af de udfordringer, der er, når man skal måle op. Et er diameteren på fælgen, men noget andet er altså, hvor meget kaliberen stikker ud og rammer egerne. Og det er måske i virkeligheden den største udfordring. Det ved Wheel Parts en hel masse om, så vi er sikre på at få de rigtige hjul hjem. Du kan se, hvis vi scroller lidt ned her, så kan du vælge størrelser, du kan vælge ET, du kan vælge farve. Du kan så klart vælge farven på boldene rundt i splitfælgen. Det er bare nice. Jeg tror, jeg kommer til at gå med en sådan antracitfarvet center og en sort kant med nogle sorte bolde. Jeg kan godt lide det der mørke look, men de er møglækre. Og så tjek lige prisen, fordi omkring 6.000 kroner per hjul er mega billigt for hjul af den her kaliber. Det må jeg bare sige. Hvis du skal vælge noget custom af nogen som helst anden mærke, får du lov til at betale ekstra, ekstra, ekstra. Leveringstiden på de her La Formanda, de er cirka 5 uger fra, at du har bestilt og valgt din konfiguration. Og det er jo sådan, at hvis du er i tvivl om størrelsen, så står Wheel Parts klar til at hjælpe dig herover. Der er det simpelthen bare at køre over og køre din bil på liften. Det gør de glædeligt, så I er sikre på at ramme rigtigt. 5 uger er ikke sindssygt lang tid i leveringstiden, når du har en custom-fælg som dem her. Men du skal altså bare lige huske, at det er forår nu. Vi skriver marts måned. Og lige om et øjeblik, så står alle andre med deres sommerhjul. Og hvis du kommer for sent ud, så er vi altså hen midt i sommeren, før der sker noget med din bil. Det er for nederen. Så det er nu, det er altså som i lige nu, du skal tage dig sammen og få gjort noget ved den her bestilling. Jeg er simpelthen lige blevet inviteret på smørbrød. Det er sgu da god service i de her omgivelser. Wheel Parts kan faktisk også andet end hjul, selvom det er det, de nørder mest i. Her der er for eksempel en komplet supersprintudstødning. Og herover er der lige kommet et sæt downpipes ind. De monterer rigtig mange kompletudstødninger fra Miltech og Supersprint og de her forskellige brands. Og de er faktisk blevet mega gode til det. Så når du kommer herover, så kan du altså både få hjul og lyd opgraderet på samme tid. Du kan også få tonsvis af forskellige accessories, bolte osv. til at få de her fælge til at stå endnu mere skarpt. Jeg skal lige prøve at gå en tur på værkstedet og se, hvad de laver. Det er herud, magien sker, når der skal måles op. Og min C63S, den er faktisk allerede kørt ind ved siden af den her fine A7. Og den står på de originale 19 tommer. Den kommer med 10,5x19 bagunder, og foran kommer den med 9x19. Og det er jo i sig selv egentlig en fornuftig størrelse, så jeg forventer rent faktisk, at den her bil kommer til at kunne have nogle ret fornuftige tønder bagunder. Som jeg tidligere nævnte, det er faktisk måske det sværeste i forhold til opmåling af hjul. Det er de her kaliber. For du har et mål fra centernavet på din hjul, det er måske lidt svært at se her, men helt indenfra ved bremseskiven, og ud til det allerfjerneste hjørne her på kaliberen. Og der kan du altså ret hurtigt blive snydt, hvis du køber nogle fælge med noget syg konkav eller en mærkeligt ET, hvor du får fælge eller egerne til at ramme på kaliberen. Så alt det her, det har de helt styr på her hos Wheel Parts. Så elsker jeg bare, når maskiner og sådan noget, det bare spiller. Her der står deres super lækre dækapparat. Og så har de så altså bare helt toppen af poppen, når det kommer til afbalanceringsapparater. Det her Honda Elite apparat kan ikke bare afbalancere hjul. Det kan simpelthen også lægge vejtryk på hjulet og simulere vejmodstanden, som du et eller andet sted har, når du kører i din bil. Og det gør altså bare, at dækket bliver sat ordentligt på plads, men også, at det er så intelligent, at det kan fortælle, om man kan dreje dækket lidt for at gaine noget i forhold til, at man bare sætter en masse afregningsklodser på. Fordi hvis nogle afregningsklodser
Selvom at Wheel Parts har dem i sorte også, hvis du har en sort fælg, så er de altså bare møghamrende irriterende at se på. Wheel Parts, de vil hellere end gerne have dig forbi som kunde og måle op til et specielt sæt hjul. Især når det kommer til de her La Formante, som er deres helt eget brand, som de selv har designet og produceret, så giver det jo vildt god mening at kunne sætte det op her. Om et øjeblik vil deres showroom også være fyldt med La Formante fælge, så man har mulighed for at se de forskellige kombinationer af boldfarve, forskellige centerfarve, forskellige centerdesigns. Og det er ikke kun splitfælge La Formante kommer med. Hvis du lige kigger her, så har jeg bare lige et lyn spyfotos af nogle af deres monoblokfælge, som også bliver mega lækre. For lige at gå lidt mere teknisk ind i, hvad målene på sådan en fæld betyder, så skal man forestille sig, at en fæld, bredden på en fæld, har en form for en centerlinje her. Lad os sige, det er midten af fælden her. Når man så måler ET'et, så siger at i det her tilfælde har vi ET 35, så har du 35 mm fra center og ud til selve navet på den her fæld. Og det er jo sådan, at jo højere tallet her, kan man rent faktisk se, at det her det er en ET 35, jo højere er tallet er på dit ET, jo længere kommer fælgen rent faktisk indad mod bremsen. Lavere tal, længere ud. Det er sådan lidt den omvendte verden måske. Det her det er en 8,5 gange 19 tommer fæld, det står der heroppe. Og det vil jo sige, at den er 8,5 tommer bred herfra, den her kant, ud til yderkanten. Og så er den 19 tommer i diameter herfra og op hertil. Det er sådan set de tal, du behøver at vide. Så er vi jo i gang med noget med noget hulafstand også. Det her det er en 5 gange 112 fæld, det betyder, at du har 5 huller, og der er 112 mm rundt i den her cirkel. Passer på de fleste biler i dag. Det er jo derfor mega væsentligt, at du har lidt styr på, hvilke mål din bil den kan bruge. Og derfor så giver det jo ekstremt god mening at køre over til Wheel Parts, for det har de styr på for dig. Så skal du egentlig bare koncentrere dig om at vælge det design, du vil med. Jeg har et lille pro-tip, hvis du har lyst til at sidde og nørde en lille smule med, hvilke hjul, der vil passe godt på din bil. Hvis du går ind på siden willtheyfit.com, så har de faktisk en mega fed beregner, som du kan se her. Du starter med at taste dit originale setup ind, altså det hjul, du har på bilen nu. Og nedenunder, der taster du den størrelse ind, som du godt kunne tænke dig. Hvis man så scroller lidt ned, så vil du kunne se, hvordan hjulet kommer til at sidde med det nye setup. Det vil sige, har du valgt en anden størrelse, som du så har, en bredere end en ET, så kan du se hernede, at dit fæld peger ja, x antal millimeter længere ud, eller længere ind, eller vil ramme dit fjederben, eller så videre. Det er et rigtig fedt stykke værktøj, som jeg har brugt utrolig meget. Og jeg ved også, at her hos Arva, der bruger de det også, hvis det er, at de er i tvivl om et eller andet. Men jeg vil sige, at de har noget know-how, som gør, at de rammer plet i de fleste tilfælde. Lige nu der er Kenny i gang med at afmontere hjulene på bilen, og det er jo sådan, at vi kan prøve nogle af de her specielle hjul, der er hængende inde på væggen. Udover at man skal måle lidt op til, hvad der kan være plads til, så er det jo super fedt at gå ind og tage nogle af de her udstillingsfælge og prøve direkte på bilen. Et af den her teoretiske udregning, noget andet er, hvordan det ser ud i virkeligheden. Og det kan man jo klare herover. Som jeg nævnte tidligere, så kommer den her på en 10,5 gange 19 tommer bagunder. Og jeg har lidt en drøm om, at den som minimum skal sluge en 11 gange 20 tommer bagunder. Det er lidt spændt på, men det kan jeg ikke se, hvorfor den ikke skulle. Rafa han er i gang med at finde en hjul til teste foran til at starte med. Det er jo der, hvor den er lidt kælen med de her store bremser. Vi er lidt sådan på kanten, om vi skal tage en 9-tommer, 9,5 eller 10-tommer. Og der har vi jo rent faktisk mulighed for at prøve alle sammen herover. Så lad os lige starte med en 10-tommer for at se, hvordan det ser ud. Her der prøver vi en 9-tommer i ET 35 og en 10-tommer i ET 42. For lige at se, hvor vi er henne. Så det bliver ret spændende. Vi ved jo godt, at en 10-tommer foran er en lille smule at stramme den. Men den har også ret brede skærme, sådan en AMG her. Hvordan ser det ud, Arme? Jamen det ser faktisk rigtig godt ud, men her har vi så problemet med bærarmen, kan du se. Det er jo nemlig det næste, når man går op i bredden. Lige nu der står vi på herinde på bærarmen, ikke? Vi har masser af frigang til bremsen. Lige nu der er det så en 9-tommer i bredden i ET 35. Så sidder en lille smule for langt inde, men der er faktisk også rigtig god plads herinde på bagsiden. Så lige nu der er Rava gået ind for at prøve at hente en 9,5 tommer. Det er jo klart, at vi skal presse den til det absolut yderste i forhold til pladsen. God plads her til kaliberen. Så lad os lige se, hvad han finder. Nu har vi talt så meget om de her bremskaliber, som vi er lidt nervøse for, og dem skal der være plads til. Det er jo sådan, at de stikker ekstremt meget ud, når du har så store bremser, og det er der rigtig mange biler, der har i dag. Og nu har vi jo prøvet den her 9-tommer. Hvor det gik rigtig fint, masser af plads. Nu har vi så næste scenarie, det er jo det, der hedder konkav. Hvis du lægger mærke til, så får fælden et design, hvor man har sådan en dyb, dyb hul udformning. Og det giver nogle nye udfordringer i forhold til bremser. Vi er i gang med fælde nummer 4 lige nu, og Arva han har gang i en spacer, fordi vi er ude i fintuning. Når vi er her, så er det jo selvfølgelig, fordi vi jagter det helt perfekte. Nu har vi tunet os nogenlunde ind på, hvor vi skal være. Men for at være helt sikker, så skal bilen jo altså ned og stå på hjulene. Det her hjulophæng, det har jo så med, at det arbejder lidt op og ned. Og det vil sige, at man kan hurtigt få lidt ekstra camper på ved at få bilen ned på sin hjul. Så lige nu sætter gutterne dæk på den fælde, vi er ret sikre på, at vi har ramt. Og så skal vi have ned og se den i real life. Så er vi på foran.
Dækmonteringen, det er bare et eller andet random. Det er sådan set ligegyldigt. Jeg er ikke til stretch tires, så selvfølgelig skal det ikke være den her montering. Men lige nu er det også det vigtige, at vi finder ud af, om fælgene sidder rigtigt på bilen. Det her, det er et spændende øjeblik. Nu er den på vej ned, og vi skal tjekke, hvordan de sidder foran. Her der kan man se, hvad der sker med fælgen, når bilen er sat ned. Den skriver faktisk indad, at man laver lidt camber. Derfor så bliver man hurtigt snydt. Man, gutter, vi er tæt på at være der. Vi er simpelthen lige blevet enige om, at vi er godt tilfredse, godt gutter? Det er vi. Det her, det er en 9,5 i ET15. Og det sidder faktisk rigtig fint, fordi vi bliver en lille smule snydt af den her dækmontering nu. Hvis man sådan lige, det er svært at tage på billeder, men så kunne vi godt måske tænke os 5 mm længere ud. Men når der kommer det rigtige dæk på, så tror jeg, det kommer til at spille sindssygt godt. Så vi er glade. Nu skal vi ned bagpå og have fundet ud af, hvad der skal på der. De originale forfælger tilbage, dem har vi styr på nu. Og her, der har vi en 10,5 ET42 sat på. De går nok kun 10,5, vi skal op i en større bredde, men det er for at få en idé om ET. Vi er satme godt nok tæt på noget, der er godt. Måske en lille smule for langt ude. Når vi arbejder med biler med så meget plads i hjulkassen som den her, så kan det godt være lidt et problem at finde de rigtige hjul, når vi skal teste. Og gutterne, de har lige lagt hjernen i blød og har blevet enige om, at Kennys Porsche, som holder herude bagved, den har altså faktisk nogle fælge, vi kan bruge til noget. De er 11x20 ET70, og så kan vi space os ud, så det kommer til at passe perfekt. Det er lidt svært nogle gange at rode med ET, når man ikke har den samme bredde, som man egentlig gerne vil have. Vi vil gerne op i en 11-tommer som minimum. Så Kennys Porsche, den kommer ind, og så prøver vi lige med hans hjul på. Der kommer min prøvefælge. Kenny har også lige bestilt et sæt La Formanda, altså deres eget brand til hans Porsche. Og de kommer til at hedde 9,5 og 11,5 i bredden. Kommer til at se smart ud. Kennys 11-tommer baghjul sidder nu på min AMG. Det ser sgu ikke helt dumt ud. God bredde på. Og indpresningen tæt på at være godt. Sådan en Porsche, den kører 5x130, så dem får vi ikke bare lige boltet på bilen. Men vi havde jo en idé om, at 11ET50, som vi har på nu med nogle spacer, vi vil være perfekt. Og prøv lige at tjekke det her fitment. Når bilen kommer ned, så skriver den en lille smule ind i toppen, laver lidt camber, og så sidder de her bare lige i skabet. Så jeg tror sgu, vi har rappet lige røven. Med til 305 bagdæk bliver det her mega godt. Nu har vi styr på målene, så rammer jeg, vi skal til at kigge på modeller. Og de her LF'er, La Formante, som de hedder, er jo deres eget brand og kommer meget snart. Så jeg har brændt lidt dun på LF4-modellen, men lad os lige prøve at lure på, hvad der ellers er. Så er vi altså færdige og har valgt de totalt drømmefælge. Jeg kan næsten ikke styre min begejstring. Det blev La Formante LF4. Og det fede ved de her hjul, det er jo, at de er så custom lavet, at du kan vælge farver og kombinationer fuldstændig, som du har lyst. Størrelserne fik vi styr på, da vi prøvede dem på bilen, nogle andre typer. Det, der blev hele udfordringen, det var jo at bestemme sig for designet. Og jeg havde kigget lidt hjemmefra, at det her LF4, de var efter min mening topfede. Men jeg er ikke så meget til den kobberfarve, kan jeg lidt mere til det underspillede. Derfor så har jeg valgt et... Prøv at se tegningen, der kommer her. Der har jeg valgt at tage LF4 i den her farve, hvor den er den antracit mørk grå på centret i mat. Så har den sorte bolde rundt, og så kanten den er blank sort. Det ser monsterchef ud. Den endelige størrelse blev 9,5x20 foran og 11x20 bagunder. Nu går der så cirka 5 uger før de her hjul de kommer hjem, og jeg kan slet ikke vente. Altså det er 5 uger, det bliver lang tid at vente, selvom at det ikke er lang tid for en custom bygget fælg. Fragten har vi valgt luftfragt, så det kommer hurtigst muligt hertil, og lige så snart de her hjul de er hjemme, så er jeg tilbage her hos Wheelparts for at få sat dæk på. Og der skal vi nemlig også nørde lidt med dækstørrelse, det kommer jeg tilbage til. Nu er de originale hjul kommet tilbage. Det er stadig lidt vinter i Danmark, så jeg må lige nøjes med de her 10,5x19 lidt endnu. Men lige om et øjeblik, så kommer foråret, og så bliver det mega fedt.